Så er vi lige kommet ind i 2025, og det bliver et fantastisk år, og jeg glæder mig også, fordi jeg har fået lavet mit nye studie, som jeg vil til at filme lidt fra. Jeg har faktisk ventet en del på at gøre det, fordi jeg skulle igennem alt muligt, men det kan jeg altid tale om. Nej, det jeg lige vil tale om nu, det er, fordi jeg har fået nogle henvendelser omkring den healende power i penis, eller lingam, eller pik, eller hvad man vælger at kalde det. Der er en kvinde, der har spurgt mig, at hun kunne meget, meget godt tænke sig at få noget indsigt i det, og hun kan ikke rigtig finde nogen bøger eller noget om det emne. Hun skriver også, at hun gider ikke, at der er noget, der skal ind i hende. Og som hun oplever det, i hvert fald med nogle af de medsøstre eller kvinder, hun kender der omkring hende, så er der faktisk flere, synes hun, der har det sådan. Så det spørger hun også ind til, hvad det er. Og så synes hun, at jeg på et tidspunkt har sagt noget om, at den kan noget. Penisen. Hvad er det, den kan? Ja, jeg mener absolut, den kan noget. Absolut. Jeg synes, det er interessant i det hele taget, at vi har mistet forståelsen af, hvor betydningsfulde vores kønsorganer er. Det er jo, som jeg ser det, vi er jo sjæle her på jorden, som på en eller anden måde har en mission. Og noget af det, som er virkelig udfordrende ved at være på den her planet, fordi jeg tror, der er mange forskellige steder, man kan vælge at udvikle sig som sjæl, det er, at det er en fysisk verden. Man kommer ned i en fysisk krop, så det er ikke nok bare at være energi. Man kan heller ikke bare tænke sig til noget. Alt skal ligesom være forbundet til krop, sjæl og ånd. Og det er noget af en vild ting. Og det tror jeg, vi alle sammen kender til, det der med, at tingene skal være forbundet. Eller det der med, at det ikke er nok at drømme. Hvorfor får man ikke det, man drømmer om? Hvorfor skal man også handle? Og hvorfor er ens handlinger, hvorfor kan de skabe problemer? Og, jamen, der er så meget. Det er noget af en udfordrende rejse at være her på jorden. Nu laver jeg de her udsendelser, der hedder Guddommelig Sex, og der taler jeg jo med dem fra den anden side. Det kan man så tro på, eller lade være. Et råd på 1000 medlemmer, som alle sammen sidder et eller andet sted. Og dem taler jeg så med. Og de har fortalt på et tidspunkt, at når man går rundt, hvis man skal kalde det, op i himlen som sjæl, og man sådan siger, nå, men jeg har været, eller jeg skal ned på jorden, så der er sådan en vis respekt for Søren. Det er sådan virkelig, hold det op. Det er for de seje, der vælger at komme herned. Det kræver noget. Og på den her fysiske jord, der har vi jo vores krop, og vores krop fortæller os alt. Vi kan ikke lyve over for vores krop. Alt sidder i vores krop. Vores krop reagerer ikke bare for at reagere. Den reagerer, fordi den har en information til os. Fordi der er et eller andet, vi har lyttet til, eller ikke lyttet til, eller skal være opmærksomme på. Og vi er magiske. Vi kan formere os. Vi kan arbejde med vores bevidsthed. Det er ret unikt at være et menneske. Og så har vi vores kønsorganer, som på en måde er den fysiske manifestation af den henholdsvis maskuline og feminine energi, som jeg på et senere tidspunkt gerne vil tale meget mere om. Jeg kommer lidt ind på det nu, men det er to kræfter, som på ingen måde skal udviskes, hvilket jeg har en følelse af, at der er nogen, der prøver lidt i den her samtid, vi lever i. Og
Det synes jeg er meget sjovt, men det er også skørt. Fordi de er der hele tiden. Og de er enormt powerful begge to. Men de er mest powerful, når der er balance imellem dem. Og det er jo både på et indre og på et ydre plan, fordi vi har både det maskuline og det feminine inde i os, men vi øver os på det udenfor os. Så man kan sige sådan her, at jeg som mand, jeg er født med en pik, jeg er født i sådan en maskulin kontekst, så jeg ser mig selv som en mand og har haft en udvikling som en mand hovedsageligt i verden. Og det er der en speciel energi forbundet med. Men jeg har også den feminine energi. Men det kan være, at den er jeg måske ikke lige så tæt på, fordi jeg er en mand. Så jeg øver mig på min indre feminine energi gennem den ydre feminine energi. Sådan, så jeg ser det sådan som det arbejde, jeg også laver med min kone, når vi arbejder med maskulin og feminin energi hos par og sådan noget. Så ser vi det lidt sådan, at de ting, vi kan sådan finde på at udtale omkring det andet køn. Han er også, hun er også, jeg har det svært med kvinder. Kvinder er også sådan, mænd er også sådan. Hvad det nu kan være, de udfordringer, vi har, eller de ting, der vi slår os på hos det andet køn, er et billede på, hvad det er, vi slår os på, eller er utrygge ved, eller stadig ikke helt har omfavnet, at lige præcis, hvis det er som mig som mand, hvis jeg har det svært med, eller udfordrende med det feminine, så er det altså tilbage til, hvordan har jeg det svært og udfordrende med det feminine inde i mig selv. Fordi alt er et spejlbillede. Og i den her sammenhæng, der er vores køn, det er ligesom, som jeg ser det, det er sådan ligesom grundkernen. Men det er jo sådan, at vi mennesker kan jo bruge vores køn, ligesom vi kan bruge vores hjerne, og vi kan bruge vores hænder, så kan vi bruge dem til et utroligt stærkt og et kærligt formål, eller også kan vi bruge det til at fornedre eller ødelægge eller overgribe. Men selve essensen i den maskuline pik er en meget, meget kraftfuld energi. Det er nærmest som et spyd, der bliver sat i jorden. Og jeg kan dele med jer, at en historie, jeg har fortalt før, men jeg kan ikke huske, om det er på YouTube, eller om det er til foredrag. Men jeg kan huske på et tidspunkt, at min kvinde, hun, som jeg er gift med, Camille, hun var ude af den. Hun var taget af noget, som vi mennesker nogle gange kan være taget af forskellige ting, af angst. Angst, som ofte skal komme af, at man mangler noget, der holder en, noget, der har en ramme på en eller anden måde. Angst ligger ofte i det feminine. Det er ikke for at sige hos kvinder nødvendigvis, men det er en feminin energi, som jeg ser det. Fordi ligesom det feminine har nogle styrker, så har det også nogle udfordringer. Og at det der med, at det feminine er alle steder på en gang, og kan fornemme at være allestedsværende med livet, med moder jord, med følelsen, med det hele. Så denne energi, allestedsværende energi, den har også brug for en ramme. Fordi hvis det kun var allestedsværende energi, så ville den ikke have nogen retning, så den har brug for en retning, og det er den maskuline energi. Og den maskuline energi, hvis det kun er retning uden det, som det feminine kan tilføre, så bliver det rigiditet, som Merlin også har talt om i Guddommelig Sex, altså de der udsendelser, den podcast, jeg talte om lige før. Og så det er derfor, de supplerer hinanden. Og da min kone lå der og var i angst, så et øjeblik, der tillod jeg mig at gøre det, jeg følte. Og det, jeg følte, det var, at jeg skulle tage hendes hånd og lægge den ned på min pæk.
Og min hjerne sagde, at nej, det kan du ikke tillade dig. Du kan jo ikke bringe seksualitet ind i det her tidspunkt. Altså det er da helt skævt og forkert. Men det var ikke sådan, jeg følte. Dybt inde i mig, der følte jeg, at det var det, der skulle til. Og ganske rigtigt, da hendes hånd kom hen på min pik, så faldt hun til ro. Og der forstod jeg. Fordi det er ligesom, en ting er, at man kan læse, og jeg ved ikke, hvor jeg har læst det og undersøgt det, men jeg har været så meget igennem på den her rejse omkring maskulin og feminin, men der mærkede jeg det. Og det er ligesom så får det en anden dybde, for det er det gør, når man er et jordisk væsen. Det får en anden dybde, når man oplever det på sin krop. Og jeg oplevede på min krop, hvad det vil sige, at mit lem, min penis, havde en visdom. Og jeg tror, der er flere kvinder, hvis de har tilladt sig det, fordi hjernen kan jo nemt komme og sløre det billede på grund af, som det jo gør, ikke? Hjernen hele tiden igennem livet, så slører det jo vores sande visdom, fordi der er noget, vi har slået os på, eller en gruppe af mennesker, vi skal have samme idé som, eller hvad det nu kan være. Så vi har mange idéer om os selv, men vi har også en sand kerne. En sand kerne, som kan mærke noget, når vi tillader det. Når vi tillader at gå forbi hjernen og ind i visdom. Og der kunne jeg mærke den visdom. En dyb visdom af, at det maskuline har en enorm skønhed og styrke. Og verden har mere brug for den end nogensinde før. Ikke at den også har brug for det feminine. Virkelig. Virkelig. Men den har brug for begge energierne med på en balanceret, moden måde. Og det vil jeg også gerne tale meget mere om, hvad det er at være moden i sin maskuline og feminine energi. Men når den er moden, så vil den ikke have noget. Den vil ikke have noget fra den anden for at være mere fuldkommen. Den beder ikke nogen andre om at være ansvarlige for ens kærlighed, eller ens seksualitet, eller ens energi. Overhovedet. Så der er den her enorme kraft i pikken. En kraft, som minder os om at blive holdt, at have en retning. Og hvis vi kan se bag om alt det, vi kan have slået os på, især som kvinder, fordi jeg tror, at, ikke bare noget jeg tror, det kan jeg jo se, at kvinder gennem århundreder har jo slået sig på mandens seksualitet også. Hvad mænd ikke har gjort, fordi de ikke har taget deres kraft til sig, og så har det været nemmere at underkue kvinden, end at tage kraften til sig. Så på en måde har de afmaskuliniseret sig selv, mænd igennem tiderne ved blandt andet at brænde kvinder på bålet, som havde en stærk kraft osv. osv. Det kan vi også tale meget mere om, men det er jo den umodne kraft. I virkeligheden, når en mand og en kvinde tør stå over for hinanden, og tør stå i det flammehav af visdom, som man har mest lyst til at kæmpe imod, eller vende sig væk fra, så er det, vi vokser. Så er det, vi i sandhed vokser. I tantra, tror jeg, blandt andet, siger man også, at der skal den feminine, altså en kvinde til, for at touch a man on a deeper ground. Der skal en kvinde til, som at røre en mand et dybere sted, så han kan vokse frem. Og på samme måde den anden vej frem. Der skal en mand til at røre en kvinde. Og det der med at røre, det er jo ikke bare en smuk, erotisk, sensuel handling. Det er jo en dybt provokerende, gennemrystende handling, fordi man kommer jo til at skulle... Altså man bliver jo fremprovokeret, og man skal komme... Altså alle de steder, hvor man har beskyttet sit hjerte, og har fået givet idéer til sig selv om, at man ikke er storhed, og at man er lille, eller man er et offer, eller man
hvad det nu kan være. Så det er sådan en vild ting, at blive rørt, og det er også derfor, når vi går ind i parforholdet som et af de vildeste udviklingssteder, altså, det er så provokerende. Altså, det er, som jeg plejer at sige, jeg har prøvet mange ting som shaman, altså, på mine rejser. Spist mærkelig bark, og drukket alle mulige forskellige ting, og kommet ud og ind af kroppen, og jeg ved fandme ikke hvad, men det vildeste fuldstændig, det er helt klart parforhold. Altså, hvad er et parforhold med åbne øjne og åbent hjerte? Det er et ride. Smukt, men også nogle gange, hvor man tænker, ej, det er meget nemmere at være alene. Fordi man bliver virkelig gennemboret helt ind til kernen. Og det er det, kønnet kan. Så hvis vi ser bag om alt det, vi har lært, alle de såringer, vi kan have fået fra den anden persons, det andet køns køn, alt det, vi har tror om seksualitet i pornoen, eller whatever. Hvis vi kan se bag om det, og virkelig mærke energien fra køn, både vores eget køn, og det andet kønskøn, så kan vi blive berørt på et meget, meget dybt sted. Men det kræver en overgivelse, og det kræver ikke en tilbedelse, men det vil jeg næsten sige. En erbødighed. En erbødighed over for mandens pik. En erbødighed over for kvindens fisse. Over for hendes kusse. Over for hendes joni. Så sker der noget. Og det er ikke noget, man kan spille sig til. Der er mange, som jeg ser det i det tantriske miljø, som bare bruger det som en spirituel form for dating og sexklub. Hvor jeg ser det, at tantra i virkeligheden er at elske alt det, der ikke har været elsket før. Det er at gå ind i mørket, virkelig gå ind i mørket, turde gå ind i mørket og bringe kærlighed ind. Fordi når jeg som menneske bringer kærlighed ind et sted, som ikke før har haft kærlighed, så indser jeg jo den superkraft, jeg har. Tænk engang, at jeg som menneske, i enhver situation, og jeg mener det i enhver situation, kan ændre alt, blot ved min kærlighed. Ved den måde, jeg bevæger mig på, ved de ord, jeg siger, ved den bevidsthed, jeg lægger ind i hele min tilstedeværelse som menneske, der kan jeg ændre alt. Jeg kan få et andet menneske til at føle sig set, føle sig elsket. Jeg kan få et andet menneske til at føle stor ekstase. Det er power. Og den har vi rigtig svært ved at bruge, så derfor har vi underkendt os selv. Fordi det er meget nemmere at være et offer. Fordi så skal vi ikke tage ansvar. Men jeg kan bare sige, nu mere end nogensinde er tiden kommet til virkelig at tage kraften til sig. Men det eddermame os provokerende. Og et af stederne, vi kan gøre det, det er at være bødige overfor kønnet. Halleluja. Skriv flere spørgsmål, hvis du har nogen. Og jeg vil fortsætte, fordi nu håber jeg, at jeg efter 1,5 år endelig er kommet i gang med det, jeg skal her på Sexolution. No confusion, revolution. Vi ses.